Denne historie begynder med et bryllup. Line og Michael blev gift, og det foregik ved en spejderhytte i det sydfynske i et vidunderligt landskab, lige så smukt og kuperet som Molsbjerget. På en mark ved siden af så vi dette syn. En Land Rover med en gammel selvbinder bagefter. Den høstede korn. Lidt senere så vi bondemanden, der plukkede brombær med sine børn. Og det var så usædvanligt et syn, at jeg tog kontakt og fik lov til at komme på besøg hos familien. Og her er de så. De bor på den lille gård i det sydfynske, ikke langt fra Svendborg. Og da de gik en tur ud igennem haven, ud på deres 10 hektar jord, mark og skov omkring gården, og det var først i oktober, så det sådan ud. Prøv at skyde hen mod stenen, den store sten. Altså derude fra anden. De gjorde det ikke for vores skyld. Det er ikke iscenesat. Det er den skinbarlige virkelighed i Danmark år 2015. Og selvfølgelig tænkte man det lille hus på prærien og Astrid Lindgren. Så selvfølgelig er det brødende løvehjerte, der skal lægge musik til. Ej. Dum, dum, sagde du. Sidder du ordentligt der? Har I fået styr på tingene? Nej, det var da en god idé. Det må vi hen og kigge på. Kan du sige, det mangler vi? Det kan være, vi skal have nogle tafsen til. Med i hættene, hvor der er de. La da da da. Ups. Bliver vi nødt til at hoppe ned nu, eller hvad? Lige når du hopper, så skal du have lukket munden, ikke? Så man ikke får tungen i vejen. Så luk munden, inden du hopper. Og søg sammen. Sådan der. Med tænderne. Er du klar? Så kom hop. Gå! Igen. Nå. La da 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 da. Ja, det kom programmet til at hedde. For det var det, som det især kom til at handle om. Om far, Mikkel, 32 år. Lidt ingeniøruddannelse og en IT-virksomhed, som han solgte for nogle år siden, fordi han ville være fuldtidsbonde og fuldtidsfar. Mor Frida kan med i filosofi. Købte gården sammen med Mikkel for 8 år siden og var med på den. At leve det enklest mulige liv med jord, dyr og en masse børn. Og ja, børnene kom på det smukkeste. Magne er 6 år. Hans fulde navn er Magne Sten Mikkelsen. Ikke Mikkelsen, men Mikkelsen. Ylva er 4 år og hedder Ylva Gro. Og efternavnet, jeg gæt en gang, Ylva Gro Fridatter. Alvin er 2 år og er i den fase af livet, hvor hovedet og munden er fyldt med ord, som ikke alle forstår. Han hedder Alvin Orm Mikkelsen. Og lillebror er næsten et halvt år, og nu kommer der noget helt utroligt. Han havde nemlig ikke fået navn endnu, for far og mor havde ikke fundet det.
Men på denne tur den 5. oktober midt på dagen kom navnet. Dalene ned fra himlen og det store birketræ, og det foregik sådan. Du hænger fast i mit hår som en lille bur. Du er en lille bur. Hedder du bur? Hvad? Det kunne da være. Du er en lille bur. Nu kom navnet. Hvad siger du? Nu kom navnet. Jeg tror det. Jeg tror det. Bur Ravn Mikkelsen. Og tænk, det kom han til at hedde. Samme aften sendte Mikkel en mail til myndighederne. Og se så her. Nu skal vi nemlig høre nærmere om børnenes fødsler. Så, roligt. Det der kar, det er jo ikke vandingskar til hesten eller vaskekar. Det er, har jeg hørt. Det startede ikke sådan, nej. Ja, det er jeres fødekar, er det ikke rigtigt? Jo. Det er vinterbadekar, fødekar og vandingskar og børnelejekar. Ja, okay. Sommer og badebassin. Men jeg har fået at vide, at jeres fire fantastiske børn, de er født i det kar. Det har været fantastisk. Ja, og hvor fik I det fra, Karen? Det har vi så konstrueret. Ja. Fordi du så et og sagde, du så et mejerikar på Jærlede. Ja, på Jærlede. Ja. Det skulle jeg have og føde i. Jeg var meget gravid og var meget optaget af, hvordan det skulle forløbe. Og du vidste, du ville føde i vand og alt det der, ikke? Det skulle være hjemme, og det skulle være i vand, fordi det er den mest naturlige smertelindring, man lige har til at have hjemme. Det har vi hørt om. Men så købte I så det kar på jer? Nej. Jeg sagde til Mikkel, at jeg ville have sådan et. Og jeg ved ikke, det kan da godt være, at man bare kan købe sådan et. Men Mikkel, han lavede det til mig. Har du lavet det kar? Ja. Er du bødker ud af det? Nej, jeg er jo bare en bonde. Han må gøre det, der skal til jo. Ja, det må han jo. Så når han får sådan en opgave, så må han bare finde ud af, hvordan. Sådan er det med alt jo. Så det er bare gået i gang. Jamen, det tog mere end en halv dag. Gjorde det ikke det? Jeg har taget 5 dage, hvor det har været 10-12 timers arbejde hver dag. 5 dage i træk. Er du banket og banket? Ja, der blev banket helt meget. Du rystede i hovedet. Ja. Og det har holdt i 5-6 år. Og det var meningen, vi ville have lavet et nyt til ham der. Det nåede vi ikke. Ja. Så derfor brugte vi det igen. Hvis der kommer flere. Ja, så laver vi det. Jeg behøver vel ikke at spørge Mikkel, om du var med. Nej, jeg sidder med nede i karret. Når du er med nede i karret? Ja, vi skal hjælpe sad. Men så hørte I vel med, at I formodentlig har haft 4, skal vi sige, ukomplicerede fødsler, ikke? Det fik lov til at foregå her, det hele. Jo, altså hvis du spørger os, så mener vi jo også, at det er vores egen fortjeneste, at de er ukomplicerede, fordi at man har fjernet alle de der stressfaktorer. Er det sådan lige før, han også tager ejerskab til fødslerne? Han har en del af ejerskabet. Ja. Det er okay. Jeg vil ikke kunne. Gør du? Nej. Ikke på den måde, som jeg havde spillet. Nu den første, det var lidt sværere. Men de andre tre, der har vi jo selv taget imod. Mm. Og der er jo også forskellige teknikker, sådan hvordan man... Har I selv taget imod barn? Ja. Hvad så jordmoren? Har hun bare kigget? Ja. Hun har bare kigget. Altså, ja. Til nummer to, der kom hun kun 10 minutter kvarter, lige inden hun... Altså, vi var næsten færdige. Ja. Og der satte hun sig bare på en stol. Hun var også sej og sagde, det har jeg jo styr på. Så satte hun sig bare og kiggede, mens vi ordnede det. Ja. Og det samme egentlig med... Så har der jo været små ting, hvor man... Der har været enkelte ting, hvor vi lige har spurgt, hvad gør vi her? Ja. Men ellers så har de fået at vide, at de ikke skulle... skulle blande sig. Ja. Det var lidt sværere med magene. Der kendte vi ikke vejrtrækningsteknikkerne. Jeg vidste ikke, hvordan man fødte børn. Han var den første. Ja. Så der var jordmoren meget aktiv. Det var smukt at høre, og det hører selvfølgelig med til historien, at alle 4 fødsler var ukomplicerede, og at man var helt klar over, at der kun er 10 minutters kørsel til nærmeste sygehus. Og desuden miraklet, at de jo havde billeder fra fødslerne, og at vi gerne må vise dem.
Det var 4 fødsler. Og det var højst usædvanligt, men indrømme, da jeg så Mikkel første gang, var det jo også højst usædvanligt. At hvorfor ser han ud, som han gør? Og hvorfor går han i så mærkeligt tøj og i bare fødder? Mikkel, nu vi står her, jeg er så også nødt til at der er mange ting, jeg skal spørge dig om. Men en indlysende ting, som jeg ved, at alle serien de tænker på. Ja. Hvorfor går du i sådan noget pænt tøj, i stedet for det, som alle vi andre går i? Jeg har en dygtig kone, som kan finde ud af at lave det til mig. De andre de må nøjes med det, butikkerne kan tilbyde. Jamen, hvorfor blev du lige det? Hvorfor går du ikke i bukser? Hvorfor går du i... Hvor har du den idé fra? Eller den? Det har også udviklet sig. Jeg har aldrig brudt mig om at gå i bukser. Nej. Eller tøj i det hele taget. Jeg føler mig meget begrænset. Hvis jeg har sko på, så føler jeg det, som om jeg går med cementklodser. Nej. Så jeg har altid gået uden sko. Og så på et eller andet tidspunkt, da vi boede her, så fandt jeg ud af, at jeg havde heller ikke lyst til at gå i bukser. Og så begyndte vi at prøve at se, hvad kan vi designe, som fungerer, men som er mere frit. Og så kom vi til det her, og jeg tror, der har været lavet 5 versioner, hvor det hver gang bliver forbedret lidt. Når så den ene er slidt op, og det bliver de jo, fordi det gør de bare. Ja. Så laver man en ny version, hvor der er forbedret lidt på den. Ja. Og da jeg så havde gået rundt i det, så kom det til mig, jamen hvad med armene, de skal da også være frie. Ja. Og så blev det til det her. Og faktisk vil jeg sige, at sidste år, der havde jeg noget pandehulbetændelse, men ellers så render jeg også rundt i det her om vinteren i frostvejr. Det, jeg nyder det, jeg nyder at have den der, at mærke luften, og mærke miljøet på en eller anden måde. Du, når du er ude i det her vejr, så mærker du vinden, og du får et helt særligt forhold. Du fornemmer fugtighed og alle sådan nogle ting. Jamen, det er flot. Jeg er lidt misundelig. Jeg er også lidt misundelig over, at du gør det her. Altså, herregud, jeg har skæg i 50 år snart, ikke? Men, det er jo igen, fordi jeg har en god kone, som ikke har noget imod, at jeg har langt skæg. Nå. Tror jeg. Okay. Fordi det stopper nogle gange på det. Der er en grænse for, hvor meget de vil finde sig i, jo. Ja. Men det passer også hende godt. Ja. At jeg ser lidt rustik ud. Ja. Men det er jo også bare det der med at rende og barbere sig. Ja. Det slipper du for. Det slipper du for. Ja, det er selvfølgelig, det er jo ikke så meget dovenskab, men det er også mere, det kan være underligt det der med, hvis man bruger så meget tid på sit udseende, i stedet for at lade udseendet udvikle sig. Ja. Det må godt udvikle sig, og så forhåbentlig hvile i sig selv. Ja. Selvfølgelig skal man fange det, når det bliver for meget. Men det tror jeg er vigtigt, at lade tingene hvile i sig selv, og vise os, hvordan de bliver, og så observere dem. Mm. Både når det handler om, hvad vi går i af tøj, men også hvordan vi gør tingene, hvordan vi arbejder med dyrene, eller hvad vi gør ved vores jord. Det følger hele vejen. Ja, men jeg kan godt se, at det er... I hvert fald er praktisk. Du er ikke sådan, som vi andre skal tænke på. Nu er det snart ved tiden igen. Så tænker du det er rigtigt nok. Jamen, men altså sådan en her, den er jo, det er jo langt, når det skal ræse ud, og det skal det jo, ellers filtrer det. Ja. Og man skal også i starten, før jeg fandt ud af at sætte det oven på hovedet, der havde jeg en hestehale, og den kunne ikke få pandehåret med, så kom det om i øjnene, og så bliver det jo lige pludselig farligt. Du kan ikke stå og lave et eller andet, hvor du ikke lige ser, hvad hesten gør, fordi du har hår i øjnene. Nej. Så det skal også være praktisk, ellers dur det ikke. Men alle vores tøj er jo hjemmelavet. Ja. Alt det børnene går i er noget, Frida selv har syet. Så selvom det er mere normalt, så er det stadig noget, der er med til at give os bare lidt vores eget indtryk. Bare det, at man har tænkt lidt over, hvordan det skulle se ud, da man selv lavede det. Det giver noget personlighed til det. Ja, børnene er også i hjemmelavet tøj, i hvert fald, når det skal være varmt. Uld og atter uld, som selvfølgelig stammer fra de får, der går på marken lige udenfor. Og bare tager hele vejen rundt og næsten hele året. Der bruges ikke penge på fodtøj i denne familie. Og heller ikke på legesager. For de leger jo bare. De mest elementære leger konstant. Med cykler og sækkevogne og kasser og cykelpumper og kattekillinger. De leger med sig selv og leger med hinanden. De er hverken tv, computer eller iPad. Men aldrig har jeg mødt, set børn i denne alder, der leger så konstant og kreativt,
og vidste så meget om hver eneste ting og dyr og plante, der var på og omkring den lille gård. Det er bare pustavlen, der er inde i kisselvormen. Er det Bitten Clausen? Hvorfor hedder den det? Fordi vi sejlede en gang i en færge, som hed Bitten Clausen, som lignede den her. Nå. Så synes vi bare, det her er en færge, og så kalder vi den Bitten Clausen. Ved du hvad, den færge har jeg også sejlet med en gang. Den sejler fra Øresund til Als. Vi har sejlet med en meget, meget stor færge. Har jeg også det? Hvorhen til? Til Als. Der blev spist hele tiden. Hjemmelavet mad, selvfølgelig. Slik, kager og hvidt brød findes ikke. Men hjemmebagt rugbrød og knækbrød og hele udtrækket af frugt og bær og grøntsager. Og da jeg på et tidspunkt viste Ylva en klokkeblomst for at høre, om hun kendte navnet, så spurgte hun bare, om den var spiselig. Skal se, hvad jeg har plukket hjemme i min have. Da vi kom på besøg anden gang, vidste jeg derfor, at jeg ikke skulle tage en pose Haribo med til børnene. Så det blev til en kurvfuld vindruer hjemme fra havestuen. Ved hvad, det er så godt. Se, nu sætter jeg dem her. Ikke også? Sætter dem her, og så ser vi, om enten kommer gæderne og spiser dem, eller også kommer hestene og spiser dem, eller også kommer fuglene og spiser dem, eller også kommer nissen og spiser dem. Så hvis I vil have nogen, så må jeg holde øje med dem. Men jeg skal hilse at sige, at aldrig i mit lange vindrueliv er så mange vindruer blevet spist så hurtigt af fire børn. Eller hvad? Med så stor og åbenlys glæde. Er det godt nok god? Hvor skønt. Hvor smænd det? Det var godt nok godt. Du er god til at spise vindruer, Alvin. Kør bare. Ja, giv mig. Jeg vidste, du ville blive glad for. Ja, ikke også? Ja. Er det den bænde? Den er jo også en blå inde der. Vi spiser altid mad. Hele tiden. Meget mad. Og så er der frokost. Frida har smurt mad. Og vi spiser ude, for vejret er godt. Det giver anledning til en lille snak om børn og mad. Hvad får han? Det samme som dig. Er det rigtigt? Ja. Det er ikke noget Nestlé babymos. Nej, det er det ikke. Har du aldrig købt det? Til den første, så gjorde vi. Nej, ikke lige Nestlé, men det var en fejl. Var det en fejl? Ja, det var det godt nok. Vil han ikke have det? Jo, han ville jo gerne have det. Der er jo alle de gode ting, og alt det, de kan lide, sukker og salt og olie. Ja. Så selvfølgelig ville han gerne have det, men så var han jo også meget kræsen derefter.
og var meget sådan, var ikke så meget for at prøve noget nyt og så videre. Det kunne jeg godt se ikke rigtig holdt. Så allerede med Ylva, så besluttede vi bare at sige og droppe også alt det der særligt med lavet mad, altså hvor jeg stod og kogte grød og mos og sådan noget, som kun var til ham, ikke? Det er altså fjollet. De skal bare have det samme, som vi spiser. Ja. Altså, der er lige et par ting. Løg og rå løg og rå tomat og sådan noget. Det springer jeg lige over lige i starten. Ja. Det kan være lidt hårdt ved mere. Men bare sådan en ostemad, som jeg tykkede samtidig med smut til de andre. Du tykker maden for ham? Ja. Det er jo sådan, man har gjort, ikke? Ja. Altså. Ja. Så but, det er jo ikke så svært. Han er jo vant til at spise min mad på den ene eller den anden måde. Ja. Ja. og så er de vant til, altså så får han jo smagt lidt af hvert, lidt af det hele. Får lidt af alting med ind, og det bliver aldrig ensidigt. Vand. I drikker masser af vand, og de har vand fra vandværket i hanerne, men synes ikke, det smager så godt. Så drikkevand hentes i en hemmelig brønd i skoven. 200 meter fra huset. Vi gik med. Så skal vi åbne. Kan du lytte dig lidt, Kat? Så tager jeg faktisk lige lidt vand, sådan at vi lige kan rense spanden ordentligt. Det tror jeg vil være en god idé. Mikkel, hvordan kan du stå der uden at falde i? Passer godt på. Ja. Der er langt ned, men der er altså mange grunde, der er meget dybere. Se lige der. Det var en god spand. Det var en rigtig god spand. Ja, hvad synes du, vi skal sige? Kære Brun, du er så sød, og bare fordi vi må få vand, og fordi at du bor herude i skoven, så dejligt sted. Mm, det skal vi sige til den, men prøv lige at se her. Mm. Der er en mus, der er spist. Se her, den er i gang med at spise, og det her det ligger. Ja. Det var frækt. Din mus er vist ikke så sød og flak. Hippie, tak for vand. Og hvad skal vi sige, så sagde du? Kære Brønd, du er så sød, bare fordi vi må få noget vand, og fordi at du bor her i skoven så dejligt et sted. Mm. Okay, skal vi sige det? Mm. Skal vi holde i hånden så? Mm-hmm. Kære Brønd. Kære Brønd, tak fordi vi må få alt det vand, vi har. Noget af det. Ja. Og tak fordi at du bor ude i skoven. Sådan en dejlig sted. Ja, lad os sige det. Mm. Ja. Men det har vi jo sagt nu. Tak for alt det, du giver os. Ja, tænk. De sagde tak for vandet. De sagde tak for noget så elementært som vand, man drikker. De sagde også tak for maden, selvfølgelig. Også elementært, ja, men hvornår har man oplevede det før, at far, mor og børn begynder måltiderne på denne måde. Det er ikke religiøst. Det er ikke fordi, de er medlemmer af en sekt. De gør det bare, fordi børnene elsker at synge, og fordi det skaber ro og sammenhold omkring måltidet. Vil I være med til at synge tak for madsang? Mm. Okay, skal vi tælle? Tak for den dejlige mad, som skal gøres med det glas.
Ja. Ikke så meget mere i denne omgang, for lille Burer skal sove. Så gør man sådan. Sov nu, vi ses senere til en dejlig dag. Synger ham i søvn. Sådan bliver de tre store også sunget i søvn hver aften. Af far, eller mor, eller begge. Et minut, så sover de. Sov nu, vi ses senere til en dejlig dag. Sov nu, vi ses senere til en dejlig dag. Det var det. Og sov godt, lille Burer. Men vi er slet ikke færdige endnu, for det vigtigste af alt, ja, næst efter børnene, er at dyrke jorden, lave den mad, man spiser. Kom med, kom Tukke! Det bruger de hestene til. 4 styk. Kom så. Som spændes for alle mulige redskaber og køretøjer. Det daglige brød, det køber man ikke. Det laver man selv helt fra bunden. Tærsker kornet, maler melet, bager brødet. Hvor er det godt. Og så dette, at om efteråret laver man sin egen most af æbler og pærer. Det er der mange, der gør. Men her var det altså Magne på 6 og Ylva på 4, der stod for projektet og havde fuldstændig styr på det. Alt det og meget mere fortæller vi om i endnu et program om far, mor og børnene, hvor vi selvfølgelig også vil snakke mere om, hvorfor de lever, som de gør, og hvad det vil komme til at betyde for børnene. Tak for nu og på gensyn.